Hvis du har en symaskine, så har din symaskine garanteret rigtig mange forskellige sømme. Og det er ikke altid, vi får de der sømme brugt. Men nu vil jeg vise jer nogle af de specielle sømme, som er på FAF symaskiner, på de store maskiner, for eksempel Expression 720, på Icon og Performance Icon. Det er bondsømmene, jeg snakker om, og I skal prøve at se her, hvad man kan bruge bondsømmene til. For eksempel er de her lavet på hankene. Og det, der sker med sømmen, det er, at den laver en lille broderi, og så er båndet, eller her er det garn, lagt ind i sømmen. Og det er simpelthen indkodet i sømmen, hvordan man skal stoppe og få båndet flettet ind. Det her, det er min nøglering her, og båndet ligger simpelthen flettet med ind i sømmen. Så det skal jeg vise jer, hvordan man gør. Båndene, man bruger, er sådan nogle, typisk sådan nogle satinbånd, eller det kunne være strikkegarn. Og det er bånd i 3, 6, 10 mm bredde, man kan bruge. Og jeg vil prøve at lave det her på sådan et gjordbånd, så jeg kan bruge det enten som en nøglering eller som en hank. Vi skal vælge vores båndsømme, og de ligger heroppe i vores menu. Vi har en, der hedder teknikker, det er sådan en speciel søm. Og så ligger der enkelte båndsømme, altså med et bånd, dobbelt og tredobbelt båndsømme, så vi kan få flettet flere bånd sammen. Nu starter vi lige med en enkelt båndsøm. Og jeg vil gerne prøve at se, hvad det er for en fætter, den der. Her får vi lige en beskrivelse af, hvordan det er, vi bruger sømmen. Jeg skal aktivere mit nålestop. Den skal jeg have sat til her. Og hvilken retning jeg skal lægge båndene i, når jeg nu begynder at sy. Så jeg vil gerne indlæse denne her søm. Så har jeg sømmen klar. Og jeg får at vide, at det er trykfod 2A. Den har jeg monteret. Og husk, når I skal have 2A på, så skal overtransportøren lige slås væk. Og så lægger jeg mit gjordbånd ind under. Og begynder at sy sømmen. Og så kører maskinen. Jeg kører bare med samme hastighed. Og så stopper maskinen af sig selv, og når maskinen stopper, så skal jeg lægge båndet ind. Og jeg skal lægge båndet ind i den retning, maskinen har arbejdet sig, så nu kørte den her fra venstre over mod højre. Derfor så er det den retning, jeg skal lægge båndet i. Og jeg skubber bare båndet helt op og lægger op ad nålen. Og så har jeg bare kørt igen med samme hastighed, indtil maskinen stopper igen. Sådan. Så vifter jeg lige båndet over den vej her. Sådan. Og trækker det til venstre side. Og igen over mod højre. Den vej rundt. Så maskinen stopper altså af sig selv og holder med nålen nede. Det er vigtigt, at man aktiverer det med nålen nede. Sådan der. Og så kører det ellers bare derudad. Så har jeg længden til min nye nøglering, og så er det simpelthen bare at klippe af her. Og så har vi en fin søm med bånd. Og de, altså, man ser ikke påsyningen. Den ligger gemt herinde under. Og der ligger stingene. Den transporterer fra den ene blomst til den anden. Så det giver en super fin effekt her. Når du så er blevet god til den med en, så er der jo både to og tre bånd, man kan flette ind. Og så skal vi have tungen lige i munden. Nu skal I prøve at se, hvordan vi fletter med tre bånd. Jeg vælger så en tredobbelt søm. De ligger enkelt bånd. Det var der, vi fandt den første, vi prøvede. Så er der dobbelt og tredobbelt. Og hernede i tredobbelt, der ligger der en masse forskellige her. Og tallet 3 refererer til, hvor bred båndet er. Og det bånd, jeg sidder med, det er 6 mm. Så jeg vælger min 6 mm båndsøm tredobbelt. Og igen, to trykfoden har vi på. Og vi syr ind til maskinen stopper. Det gjorde den hurtigt, og jeg lægger båndet på i den retning, som symaskinen syede.
Sådan her. Og det vil sige, at nu syder den over mod højre. Så jeg lægger det næste bånd på over mod højre. Og så syder den mod venstre. Og så putter jeg det tredje bånd ind. Sådan her. Nu har vi alle tre bånd i spil. Så skal vi hele tiden tage den side, hvor der er to bånd, det bagerste, og folde over. Ligesom vi gjorde før med enkelt bånd. Sådan her over med det. Og nu har vi to i denne her side, så jeg tager den bagerste. Og den bagerste her, hvor vi har to. Og så kører vi ellers derudad. Hele tiden tænk på, at det er den bagerste, vi skal have fat i den side, hvor der er to bånd. Og man kan også vælge at bruge start-stop-knappen i stedet for fodpedalen, altså denne her, fordi maskinen jo altså selv stopper. Så vi kan hele tiden stole på, at maskinen hele tiden stopper af sig selv på det rigtige punkt. Hvordan kommer det til at se ud? Det bliver super flot. Helt imponerende flot effekt. Så det er trin nummer to, når man har lært at sy med båndsømme med én bånd. De her sømme, de giver fantastiske muligheder i at udvide med dekoration. Så det er bare at komme i gang. Rigtig god fornøjelse.